hver stor historie begynder et sted, som næsten ingen husker at se mod. I dybet, hvor lyset aldrig når frem, findes et evigt rige styret af en gud, hvis navn de dødelige knap tør nævne. Dette rige ånder i fuldstændig stilhed, langt fra solen, langt fra templerne, langt fra den ære, som tilfalder guderne ovenfor. Her hersker Hades, de dødes herre, vogter over et rige, ingen dødelig ønsker at kende, men som ingen kan undslippe. Århundreder er gået under jorden, og han har set utallige sjæle krydse hans grænse i stilhed, en efter en. Hver sjæl, der ankommer, er en afsluttet fortælling, et liv ved vejs ende, en påmindelse om, at alt før eller siden falder ind under hans herredømme. Men Hades hersker ikke med grusomhed. Han hersker med orden, med præcision, med det ansvar, der holder kosmos i balance. Mens Zeus råder over himlen og Poseidon hersker over havene, holder Hades den usynlige verden i gang uden nogen form for anerkendelse. Der synges ingen hymner til hans ære, ingen skare samles i bøn, ingen ofre bringes for at fejre hans tavse nærvær. Og alligevel ville der uden ham ikke findes nogen orden mellem liv og død, kun kaos, splittelse og ubalance mellem alle verdener. Hades var aldrig en tyran. Han var vogter over en opgave, som ingen anden gud ønskede at påtage sig. Udødelighed var for ham aldrig en velsignelse. Den var en dom uden hvile, uden afbræk, uden ende. Hans trone kan ikke stå tom, for den Gud, der sidder på den, får aldrig lov til at forlade sin post. Han har set imperier blive født, vokse, gå i krig og smuldre til støv, mens han selv blev stående det samme sted. Han så mægtige konger blive til glemte navne og dyrkede heltemøde den samme slutning som alle andre. Han har båret vægten af hver eneste død, der allerede er indtruffet, og hver eneste død, der endnu venter. Og alligevel er hans opgave ikke at ødelægge. Hans opgave er at modtage, ordne, dømme og holde grænsen intakt. I hans rige findes en sandhed, som de levende sjældent vil acceptere. Døden er også en del af ordene. Hades kender navnet på hver sjæl, er længe før den selv forstår sin skæbne. Han er det sidste svar på ethvert liv, grænsen mellem eksistens og glemsel, mellem bevægelse og stilhed. Hans forbandelse og hans gave er den samme. At herske evigt i en verden, hvor alting ender på samme måde. Over ham stråler guderne. Under dem forbliver han usynlig, men uundværlig, mens han bærer det, ingen ønsker at se i øjnene. Hades krævede aldrig solen, bad aldrig om bifald, gjorde aldrig oprør mod den rolle, han havde fået. Og i stedet fuldendte han sit rige, styrkede dets orden og gjorde stilheden til en form for absolut autoritet. Hans magt behøver ikke råbe, for selv døden adlyder hans sagte befaling. Der ligger en streng adel i at tjene et formål, så grundlæggende, at de dødelige ikke engang behøver at forstå det. Hades valgte pligt frem for ære, stabilitet frem for forfængelighed, varighed frem for anerkendelse. Det er sandheden om en glemt Gud. Han blev ikke straffet for at være svag, men isoleret, er fordi han var nødvendig. For ham vejer tiden anderledes. Århundreder lægger sig som sten på sten oven på hans evige trone. Og alligevel bliver han stående. Ikke i fortvivlelse, men i dyb accept af en sandhed, ingen kan komme udenom. Nogle kroner bæres alene, og nogle troner var aldrig skabt til at blive delt. Underverdenen er ikke et fængsel. Det er et rige. Ordnet, stabilt, evigt og uundværligt for at al eksistens kan fortsætte. Hades er de dødes herre, er vogter over den sidste grænse og den eneste vished, der forener alle dødelige. Dette er hans historie. Ikke historien om en skurk, og heller ikke om et offer, men om en gud af ubøjelig pligt. Men selv den mest urokkelige evighed kan forandres af en eneste uventet tilstedeværelse.
I underverdenens stillegange begynder hvisken at brede sig om en besøgende, der vil forandre alt. Persefone ankommer, datter af Demeter, gudinde for foråret, livet og blomstringen i verden ovenfor. Og hendes tilstedeværelse bringer noget til Hades' rige, som aldrig før har eksisteret der. Farve, kontrast, bevægelse og forandring. Hun kommer ikke af egen vilje, men som en del af en begivenhed, der ryster guder, natur og skæbnen selv. I verdens øjne er hun en fange, ført til de dødes rige mod sin vilje. Men Hades ser hende hverken som et trofæ, et objekt eller en forbigående gæst. Han ser styrke i hende, storhed og en tilstedeværelse, der kan stå ved hans side som hans lige. Og Demeter kan ikke acceptere adskillelsen. I sin sorg vender hun sig fra sine pligter, og jorden synker ned i goldhed. Intet gror. Høsten slår fejl. Sulten breder sig blandt de dødelige som en guddommelig advarsel. De levendes verden begynder at slå revner, fordi en mor nægter at acceptere tabet af sin datter. Zeus griber så ind, ikke af godhed, men fordi ubalancen truer ordenen i alle riger. Der indgås en aftale. Persefone skal dele sin tid mellem overfladen og underverdenen. Og en halvdelen af året hos Demeter. Den anden halvdel ved Hades' side som dronning over et usynligt rige. Ved første øjekast ligner det et tvunget kompromis, men tiden afslører en langt dybere sandhed. Persefone bliver ikke underverdenens slave, hun bliver en del af den. Lidt efter lidt holder hun op med blot at opholde sig der og begynder selv at vælge at blive. For første gang i hele sin evighed er Hades ikke længere kun en vogter. Han bliver virkelig set. Persefone ser i ham ikke en rædselens gud, men en gud for forvandling, orden og dybde. Hades' ensomhed brydes ikke af en redning, men af ægte erkendelse. Han hersker ikke længere alene. Han hersker ved siden af en, som forstår tyngden af det, han bærer. Hans fordømte evighed begynder at forvandle sig til et delt herredømme. På jordens overflade begynder årstiderne at afspejle den pagt. Afsked, tilbagevenden, tab, genforening, cyklus og fortsættelse. De dødelige høster til rette tid uden at ane, at deres kalender afhænger af en dronningsrejse mellem to verdener. Demeter sørger, men forstår til sidst, at hendes datter ikke er en fange. Hun er hersker over en skæbne, hun selv har valgt. Og Hades indser, at evigheden kan få mening, når der findes en, som er villig til at bebo den sammen med ham. Den glemte Gud ophører med blot at være nødvendig og bliver også elsket. Men ingen evighed forbliver uberørt for altid. Selv guderne må møde prøvelser, der er større end selve ensomheden. Og fra de ældste dyb vågner Tartaros legemliggørelsen af det urkaos, der fandtes før ordenen. Hades forstår straks faren. Dette er hverken en politisk trussel eller en strid mellem guder. Hvis Tartaros bryder fri, kan selve balancen mellem eksistens og ødelæggelse bryde sammen. Denne gang stiger Hades dog ikke ned i afgrunden alene. Persefone bliver ved hans side. Sammen bevæger de sig ned i de oprindelige dybder, hvor næsten ingen gud har vovet sig tilbage siden tidernes begyndelse. Og Tartaros viser sig ikke som en almindelig skabning, men som en urgammel kraft, brutal og uafvendelig. Kampen, der følger, er ikke kun fysisk. Det er orden mod kaos, bestandighed mod opløsning, struktur mod entropi. I dette opgør afslører Persefone en ny kraft. Evnen til at bringe liv og form selv ind i tomrummet. Og Hades føler noget sjældent i sit evige rige. Håb, ikke fordi han undslipper sin pligt, men fordi han deler den. Tartaros kan ikke tilintetgøres, for urkræfter forsvinder ikke. Og de kan kun holdes nede.
Og det er Hades og Persefone sammen, der endnu en gang forsejler ham i dybet. Da de vender tilbage, ser Olympens guder endelig Hades, som han altid har været. En søjle i kosmos. Hans historie er ikke længere fortællingen om en isoleret gud, men om en fuldendt konge. For Hades opdagede den sandhed, som forandrer enhver evighed. Selv en evig byrde kan få mening, når den bliver delt. Hvis du elsker mytologi, mysterier og store fortællinger, så er denne kanal skabt til dig. Abonner.